Når man er barn, så, øh, så lærer man på en eller anden måde hele tiden. Man lærer af at lege. Man lærer af at læse. Man lærer, uanset hvad man læser, så lærer man faktisk af det. Hvis man læser noget skønlitterært, så lærer man af at sætte sig ind i, i, i det, som hovedpersonen gør. Hvorfor gør hovedpersonen sådan? Og kan jeg relatere det til mit eget liv? Sådan tænker man som, som barn, og sådan tænker man i virkeligheden også som voksen. Øh, så, så man lærer hele tiden. Og nu er jeg jo fagbogsnørd. Jeg har skrevet en masse fagbøger. Jeg har altid læst langt flere fagbøger, end jeg har læst skønlitterære bøger. Og fagbøger de henvender sig mere direkte og appellerer direkte til en nysgerrighed. Fordi vi har også, både børn og voksne, en naturlig nysgerrighed, hvor vi simpelthen er interesseret i et specifikt emne og tænker, hvorfor er det sådan? Og det er der, at fagbøger simpelthen kan levere svaret, uden at pakke det ind i sjove eller noget. Og øh, derfor har jeg været fagbogsnært, og derfor skriver jeg fagbøger, og derfor synes jeg, at fagbøger er evigt fantastiske.